Så lidt på tværs af idrætsforeningen og, skal vi sige, lokale bekendte, så var vi en lille initiativgruppe på 5 personer, der stak hovederne sammen og mødes uformelt og snakke om, hvordan kan vi gøre det her. Og på et tidspunkt, så var vi snakket så langt ind på hinanden, at vi egentlig havde nogle idéer, nogle visioner om, hvordan vi kunne tænke os det. Og så gjorde vi det, at vi tog ud og besøgte lignende centre for at søge lidt inspiration. Og da vi så var i Bækmarksbro og så Tangsø-centret, og de tanker, der lå bag det, så var vi egentlig modne til at sige, ved du hvad, nu tror jeg nok, det er jo tiden til at præsentere vores visioner, og præsentere det for en lidt større gruppe af foreningsbestyrelsesmedlemmer osv. Så vi inviterede samtlige bestyrelser og foreninger i vores lokalområde til et møde, hvor vi fortalte om, hvad vi havde i tankerne, hvad vi ville foreslå, og så havde vi fået halvbestyrelsen til at sponsorere en bus, og så kørte vi alle sammen ud og så Tangsø-centret og fik en ostemad derud og så de muligheder. Og så skulle de forskellige foreninger gå hjem og tykke på det, og så melde tilbage til den her styregruppe, om det var noget, de tænkte, vi kunne gå videre med. Og jeg husker så tydeligt, at allerede den første tilbagemelding kom dagen efter, hvor det bankede på, over på mit kontor, på skolen, og de første, der sagde, det her skal I bare gå videre med, det var vores lokale pensionister. Nok den gruppe, vi var mest skeptiske overfor i starten. Men de meldte først ud, det her skal I bare køre videre med. Og vi fik så positive tilbagemeldinger fra foreningerne, og det betød så, at vi indkaldte til et borgermøde, det første borgermøde, hvor vi så kunne præsentere de tanker, og vi havde foreningslivet bag os. Og på det møde blev den her uformelle initiativgruppe, det blev gjort til den officielle styregruppe af processen. Og så var det op til os at få lavet en struktur for det videre arbejde med det. Tanken var så at få nedlagt de 2 velfungerende sognegårde og få bygget nye kultursale i forbindelse med idrætshallen, få skabt bedre omklædningsfaciliteter, få bygget et motionscenter, men også at få skabt et lokalt indkøbssted, hvor folk netop kom lige at hente de der 2 liter mælk og det, man ikke havde fået med hjem fra Holstebro, men også at have det kulturelle mødested. Det var visionen i store træk. Og så var der jo en masse spændende opgaver, udfordringer. Den første af udfordringerne, det var jo faktisk at få, skal vi sige, hjemmebanen med. Det er jo klart, at der var stor begejstring i Idum, i det lokalsamfund i Idum, fordi der fik man tilført nye faciliteter. Man nedlagde en rigtig god sognegård, men man fik noget nyt. I Rosted var det jo en svær opgave, for der fik man jo ingenting. Men argumenterne vandt over skepsisen, og da der blev holdt afstemning i de 2 borgerforeninger på generalforsamlinger, så var der tilslutning begge steder til, at man skulle gå videre med de her tanker. Men det er jo klart, det kræver nogle argumenter, og det kræver noget benarbejde at få hjemmebanen til at spille med. Og vi er jo slet ikke i tvivl om, at hvis vi ikke talte sådan med, så ret tydeligt med en stemme, så var det sværere i forhold til myndigheder og i forhold til fonder og så videre. Så da den udfordring ligesom var klar, så gjorde vi det, at vi fik hallens bestyrelse, de var jo med i det, og hallens formand var med i initiativgruppen. Jeg var formand for idrætsforeningen, og en anden var formand for hallens, og det var os, der dannede en initiativgruppe. Der var også en lokal byrådsmedlem, der gik med i gruppen.
Og det var af meget stor værdi også. Og så handlede det egentlig om at få nogle skitser på sådan et sted, på papir, få det tegnet på en eller anden facon. Få de her visioner nedfældet. Og vi havde så borgerne involveret i det, og vi fik lavet nogle undergrupper med kultur og med idræt og med økonomi og med butiksdelen, og der sagde arbejde i forskellige undergrupper, stadigvæk på visionsplanen. Hvad kan vi tænke os, hvad kan vi lægge i det her? Samtidig med at styregruppen så var ved at undersøge, hvordan får vi tegnet nogle streger. Så vi tog fat i et lokalt arkitektfirma, som hjalp os. Der var lidt lokale forbindelser, bopæl i området, der gjorde, at vi kunne komme ind og få lavet sådan en grov skitse, som vi så forsøgte at arbejde videre med. Og den synes vi faktisk var rigtig god, og så begyndte vi at gå i forhandlinger med Lokale- og Anlægsfonden. Det blev en rigtig spændende og rigtig god proces, fordi vi fik et meget fint udgang af det. Vi fik 4,5 millioner kroner fra Lokale- og Anlægsfonden. Der er også undertunger, der påstår, at jamen, det er sådan set det er bare det, de fordyrer projektet ved, at de går med ind i det. Men jeg vil sige, at de løfter kvaliteten kolossalt meget. Det var en super sparring. Men det betød blandt andet, at det arkitektfirma, som vi selv havde fundet, var vi nødt til at sige tak for samarbejdet med. Og det var jo selvfølgelig lidt vanskeligt at betale dem ud. Og så skulle vi ud og finde en ny mulighed. Og det blev så, vi inviterede nogle firmaer til at komme med nogle tilbud. Og det blev et Aarhus firma, Tokkebo, der vandt den licitation og som blev arkitekt på ideen. Og sådan som det ser ud i dag med de rammer, vi har, så er det stort set det skitse- og tegningsforslag, der blev præsenteret. Og det var i en tæt dialog med arkitektfirmaet, Lokale- og Anlægsfondens arkitekter og også fra styregruppen, der fik formet det her, og det voksede sig større og større, og kravene blev større og større i forhold til det, vi havde forestillet os. Og når rammerne bliver større, så bliver udfordringerne omkring økonomien jo også større. Så vi arbejdede i den her styregruppe, og senere hen i forskellige undergrupper, efterhånden, hvor vi fik konkrete arbejdsopgaver, som vi kunne uddelegere til juridisk gruppe, eller til køkkengruppen, eller til butiksgruppen, så arbejdede vi jo i 4 år. Styregruppen på en 5-7 mennesker, vi blev lidt udvidet, var selv supplerende. Vi fandt simpelthen de folk, som vi synes, der var vigtigt at trække ind i det her. Det var vigtigt at have nogle kompetencer, jeg koketterer med, og jeg vil stadigvæk fastholde, at jeg er bestemt den dummeste. Men jeg var måske den, der kunne formidle samarbejde. Og så var der nogle revisorer og nogle fra det private erhvervsliv, der var vant til at køre egen virksomhed, og der var politikere, og der var folk, der havde forskellige kompetencer i den styregruppe. Men vi forpligtede hinanden på, at vi mødtes 1 gang om ugen, mindst hver søndag, fordi vi var travle mennesker alle sammen, men søndag kunne vi tage fri. Så søndag mødtes vi hver søndag i 4 år. Okay, det kunne være undtagelser, men der er ingen problem i at få sådan et center som det her op at stå. Det kræver bare lidt hårdt arbejde. Og så søndag blev vores arbejdsdag, søndag aften mødtes vi, og så havde vi en masterplan, som vi kørte efter. Fik udarbejdet, jeg fik lavet en skitse, og de andre lagde nogle data ind i den masterplan, og den forsøgte vi sådan stort set at følge i det her arbejde.